Aztekerne, det var et mesoamerikansk folk, og de fokuserede på rigdom og kulturarv. Ifølge legenden så kom aztekerne fra landet Aztlan i nord, og aztekerne de var og er stadigvæk den dag i dag kendt for deres specielle religiøse ritualer og kultur. Og de her ritualer de indebærer blandt andet menneskeofringer, som var meget populært. Deres tidsperiode den går fra 500-tallet til 1521, og som jeg var inde på før, så kommer de fra Nordamerika, men det vides ikke med 100% sikkerhed hvor, men det siges at være den nordlige del af Mexico. Aztekerne, de i ca. 500 efter vores tid, de havde nogle beslægtede grupper, som fortsatte nordpå, mens aztekerne fortsatte sydpå. Og i grund til, at deres tidsperiode slutter i 1521, det var, at de blev erobret af Spanien efter en lang krig og belejring. Yes, og arkitekterne, de var dygtige. Yes, og aztekerne, de var dygtige arkitekter, og de byggede blandt andet et kæmpe pyramidetempel midt i aztekerhovedstaden Tenochtitlan i 1487 efter Kristi fødsel. Og det var meget højt det tempel, faktisk 45 meter, og det rager op i byen, hvor de vigtigste ritualer, såsom menneskeofringer, fandt sted. Og hvis vi går videre til sprog, så deres sprog... Nej, det skal vi ikke. Deres sprog hedder Nahuatl, og de talte kun det ene sprog, som blev udtalt med mange forskellige dialekter. Yes, så det var bare godt. Yes, aztekernes kultur. Aztekerne de har optaget og tilpasset træk fra tidligere mesoamerikanske kulturer. Aztekernes kultur bestod af mange forskellige befolkningsgrupper, som under en fælles betegnelse kaldes aztekerne. Deres kultur, i hvert fald i de tidligere år, byggede på lange vandringer med interne stridigheder mellem alle disse befolkningsgrupper. Under disse lange vandringer bosatte de sig og byggede lejre i den frugtbare dal omkring det nuværende Mexico City. Herefter begyndte de så at dyrke jorden, og derefter tilegnede de sig således en masse kulturelle træk fra Mesoamerika. Aztekernes religion afspejlede sig i tilpasningen af mesoamerikanske kosmologier, ritualer, kalendersystemer samt religiøse institutioner til den aztekiske kultur. Men som Tobias nævnte tidligere, der blev aztekerne erobret af Spanien i 1521. Deres endelige erobring skete den 13. august 1521, hvor de overgav sig efter et meget langt slag med Hernán Cortés, der var Spaniens hærfører. Det var dog ikke det eneste, der ramte dem. Europæerne de havde også bragt sygdommen med over til Amerika, blandt andet som kopper og tyfusepidemier skete der, og det dræbte omkring 75% af befolkningen. Hvor er aztekerne så i dag? I dag er Mexico City bygget på ruinen af aztekernes hovedstad. Selvom den klassiske aztekiske kultur og praksis er uddød, lever en del af antikken videre gennem de direkte efterkommere af indianere, hvilket cirka svarer til 10% af det samlede mexikanske befolkningstal, som ligger på 110 millioner.